Hej alle sammen, i dag vil jeg lave en anmeldelse af april Goodieboxen. Til jer der ikke kender til Goodiebox konceptet, eller hvad man siger. Det går ud på at du betaler 119 kroner om måneden, og så modtager du sådan en boks her hver måned. I slutningen af måneden plejer det at blive. Det bliver så sendt på samme tid alle pakkerne. Det er lidt forskelligt med, hvis din veninde nu har Goodiebox, og du også har, kan du risikere, at hun får læbestift, og du får en eyeliner. Altså, så det er lidt forskelligt med pakke til pakke, for at det er lidt mere spændende, og det er ikke bare det samme og det samme. Så det synes jeg også er rigtig fedt. Men som sagt, det er så aprils måneds Goodieboxen. Den er pink. Af hvad jeg har set inde på YouTube, der plejer den at være sort. Så det er jo rigtig fedt, at de lige har frisket den op med en god gang pink. Og de her æsker er også rigtig gode faktisk. Man kan opbevare ting i, så det er også rigtig fedt. Men det første du ser, nu skal jeg lige sige, at min Goodiebox, eller jeg har modtaget den for noget tid siden, så alt det der var nede i, er ikke nede i mere. Men når du åbner Goodieboxen, normalt vil der være noget, jeg ved ikke hvordan man skal forklare den, noget sort papir, som er lige til at tage af, som pakker de små eller de ting ind, som du har i din Goodiebox. Men det har jeg så ikke den her gang, så det kan jeg desværre ikke vise. Men det næste du ser, når du åbner din Goodiebox, er den her, som er en seddel, hvor der står, det er meget forskelligt hvad der står her på den ene side, men der står hvad de er blevet inspireret af til denne måned, som de så har sendt boksen af i. Og temaet er røde løber og grønne læber. Så hvis man har lyst, kan man jo sidde og læse lidt på den. Det andet der er på den anden side er en beskrivelse af de produkter, som du finder i boksen. Denne måned er der så 6 produkter i. Både full size og prøver. Så ja, jeg vil bare gå i gang. Eller nej, jeg skal lige sige en ting. Der står vist nok inde på deres hjemmeside, at det er fra 5 til 8 ting, eller sådan noget, man modtager. Så det er meget forskelligt, hvad du modtager om måneden. Men der er 6 i den her måneds Goodiebox. Udover de 6 ting har jeg så også fået en rabatkupon på 20% til smukker.dk. Så det er jo fint nok, hvis man plejer at handle det eller sådan noget. Hvis man vil lære en ny side at kende, så får man jo også lige rabat oveni, så det er jo bare Oriflame, som de fleste nok kender, har også givet en lille rabat. Hvis du køber for 300 kroner, får du 100 kroner i rabat, står der. Så det er jo også godt, hvis man handler derinde. Og den tredje ting, som ikke indgår i de 6 produkter, der er det her. Som I jo nok kender, er de grønne læber, som støtter sklerose, eller sklerose, eller hvad det hedder. Og det går ud på, eller der står på kortet, at du kan sende en sms med 20, eller hvor du så giver dem 20 kroner, og så har du så støttet et godt formål. Så hvis man har lyst til det, kan man jo også gøre det. Og den er også meget fin, hvis man vil have den hængende op på væggen, eller et eller andet. Det er meget sødt kort. Så, ja. Ja. Så vil jeg begynde med produkterne, der er i min Goodiebox. Det første er altså gider at fokusere. Det er den her neglelak hedder det. Det er godt nok ikke den jeg har på i dag, men jeg synes den er rigtig god, fordi den tørrer ekstremt hurtigt frem for andre neglelakker. Det kræver ikke forfærdelig mange lager. Altså, jeg har en anden neglelak fra samme mærke, som kun skal bruge et lag, og så lægger det fuldstændig som havde du lagt de der mange lag, der skal til med en neglelak en gang imellem. Det er en rigtig fed farve. Den er så godt nok lidt mere lyserød i det, så den ser lidt
citroncremet-agtig ud her. Den er lidt mere lyserød, når den kommer på neglene. Og den lugter ikke så slemt, som nogle neglelakker gør, så det er også rigtig godt. Den ser sådan her ud. Og det er en mellemstørrelsespensel, så det er også okay. Prisen for denne her, som er full size, er 79 kroner. Så det er ikke slemt, og det er et godt mærke, så det kan klart anbefales. Så den er jeg rigtig glad for. Det næste jeg fik i min goodiebox var denne her. Kan man så ikke så godt se, hvad der står, men det er fra Oriflame. Og det er en eyeliner. Den er en nude farve, og det vil sige, at den er sådan lidt hudfarvet. Og den er rigtig god, hvis du nu har meget smalle øjne, eller du bare gerne vil friske dem lidt op, hvis man kan sige sådan. Bringe dem frem, eller hvad man siger. Jeg har selv prøvet, og jeg synes, det virker rigtig godt. Den er jeg også glad for. Nu bruger jeg så godt nok ikke den slags så forfærdeligt meget, men altså selve den her farve, ikke? Men den er god at have i hvert fald. Og den koster 98 kroner. Og allerede her for nejlakken og eyelineren har det kunnet betale sig at købe goodieboxen, fordi at det er over 119 kroner, du har fået for. Så det kan i hvert fald godt betale sig. Men den næste ting, som også er en full size, er den her. Den er lidt mere ly. Den er sådan der, som du ser her. Ser lidt mørk ud her faktisk. Men den er rigtig god til sådan en som mig. Jeg er ikke så brun, som jeg ser ud på kameraet, men den er rigtig god, efter man har været rigtig vinterbleg og sådan noget, så man lige kan få frisk op herude. Nu har den godt nok ikke på nu, det er fordi jeg har siddet ude i solen, men den er rigtig god. Og jeg kan lige... Og den ser sådan ud. Så den er jeg rigtig glad for. Og den koster 100 kroner stykket. Og det næste er den her prøveparfume. For det meste af hvad jeg har set den på YouTube i hvert fald, der er der en prøveparfume med næsten hver gang. Og den her gang er det en Aqua di Giorgio. Jeg kan ikke finde ud af at sige det, men ja, den er rigtig god. Rigtig frisk, sød og ikke for stærk duft, synes jeg. Så den koster 340 kroner normalt, hvis du kan købe den i full size. Og det overvejer jeg faktisk lidt, fordi jeg synes, den er rigtig god. Men nu vil jeg lige bruge prøven op først. Der er lige lidt endnu. Så det vil jeg i hvert fald gøre. Men jeg synes, den er rigtig god. Ja. Det næste. Det er Rimmel Londons BB Cream på prøve. Og den ser sådan her ud. Der er 8 ml i den her. Det er en foundation, som giver fugt til huden. Og den er solbeskyttende. Så til dem, der bruger foundation, nu gør jeg så godt nok ikke, men det er, jeg kunne forestille mig, at det var et godt mærke. Full size koster 70 kroner. Ja, 70 kroner. Men jeg synes, det er meget smart, at man lige kan få en prøve på det, så man lige kan afprøve, om det overhovedet er noget for en. Så ja, havde jeg nu brugt foundation, så havde det jo været dejligt, at jeg lige kunne prøve den, inden jeg gik ud og brugte 70 kroner på den. Så det er jo også meget godt. Og den sidste ting er de her fra L'Oréal Paris, som er en hårshampoo hårkurs tingling, som jeg ikke har afprøvet endnu. Full size koster 100 kroner stykket. Og der er 10 ml i den her. Så det kunne godt være, at jeg skulle afprøve den her senere, for at se om den er god, men jeg synes ikke 100 kroner er forfærdeligt meget, hvis det nu er noget, der virker for håret.
Så det er meget rart, at der lige er en prøve, og jeg synes også, der er ret meget i, hvis man nu tænker på, at der er nogen, der har langt hår. Nu har jeg godt nok ikke så langt hår, men det er meget godt, synes jeg. Så, det var den sidste ting, som var i min goodiebox. Jeg tror, jeg modtager goodieboxen for maj måned her i løbet af i morgen, håber jeg. Ellers så kommer den nok på mandag. Men så snart jeg har fået besked om, at den er ankommet, så skynder jeg mig ud på posthuset, og så laver jeg en video til jer. I må undskylde, hvis det ikke lige har været det bedste, men det er så godt nok min første video, så jeg håber, I kunne lide det. Og hvis I har nogle idéer eller noget, I kunne tænke jer videre om at se, så kom straks med det. Jeg skriver Goodiebox hjemmeside, eller jeg laver et link hernede i beskrivelsesboksen til jer, så I kan gå direkte ind på deres hjemmeside, hvis det nu var noget for jer. Og som sagt, jeg håber, I har kunne lide min video. Og jeg glæder mig til at lave en video mere til jer. Så vi ses i min næste video. Hej!